Sådan slog jeg, ikke? Jo, jo, men så... Ej, har I så slet ikke optaget? Næh, ja, det har du måske. Det er jeg bange for, jeg ikke har. Ej, det ved jeg simpelthen. Du tænder på den runde. Ja. Og så tænder man apparatet på den lange. Det er altså meget tvivl, Lars-Bo. Yeah.